Hej, i dag vil jeg snakke om ellipser som parameterkurver, hvor jeg her vil komme ind på nogle eksempler og nogle øvelser. Til at starte med, så åbner vi en ny side, en grafvindue, og så går vi ned i indstillinger ved grafindtastning og rediger, og så ned ved parameterfremstilling. Og som et eksempel har vi en stedfunktion, hvor der er 5 gange cosinus til t, og så har vi så koordinater for en ellipse med centrum i 3,4. Så det plusser vi med 3 herop, og nedenunder så har vi 2 gange sinus til t plus 4. Og så går vi ned her og ændrer intervallet til 2 gange pi, og stepling til 0,1. Sådan der. Så har vi vores parameterkurve for vores stedfunktion. Ja, vi har så det, der kaldes for store akse, som betegnes med A, og i det her tilfælde så er det vores er det 5, og så har vi så det lille akse, som betegnes med B, og det er så i det her tilfælde 2. Vi kan så vælge at konstruere det her for at vise, at det egentlig passer. Så vi starter med at gå ned ved geometri, og så vælge et punkt, et tilfældigt sted. Og så vælger vi koordinater og ligninger. Og så ved vi, at vores centrum er i 3,4, så vi ændrer det her til 3,4. Sådan der. Og det vi starter med at gøre, er at vi vælger et cirkel, nede ved figur, cirkel, og så ved vi, at vores store akse A, den er lige mod 5, så vi taster 5 og enter, og så har vi 5 her fra centrummet ud til 5. Og det samme gør vi så ved værdien 2. Så vil jeg lave en cirkel igen fra centrummet af, og taster 2 og enter. Sådan der. Og så skjuler vi de her tal. Dem behøver vi ikke. Sådan der. Nu vælger vi så at tage ned ved konstruktion, tager vi vinkelret. Og det gør vi ved, fra punktet af ned til y-aksen, og fra punktet af igen til x-aksen. Og så hiver vi dem lidt frem her. Og det vi så gør nu, det er, at vi vælger skæringspunkter mellem linjen og den store cirkel, og den lodrette linje med den lille cirkel her. Og nu vælger jeg så lige at gøre dem her lidt mere usynligt, så det ikke er så forvirrende at se. Men nu kan vi i hvert fald se, at vi har dannet nogle punkter her, som vi kan lave nogle linjestykker. Så fra centrummet ned til den store akse, og fra centrummet igen ned til lille aksen her. Og nu skjuler jeg også lige den her. Sådan der. Så kan vi nu vælge at finde længden her. Ja, det er så 5, ja, som vi også havde heroppe, og så vælger vi også lige at finde længden på den lodrette lille akse med den måling af længde. Og ja, det passer så med vores funktion og grafen her. Ja, nu skal vi så undersøge en stedfunktion, og det er så den generelle stedfunktion, altså forskriften, hvor vi så skal kigge på nogle forskellige variabler og prøve at variere dem, og så se hvilken betydning den har for parameterkurvens udseende. Yes. Så nu åbner vi en ny side igen og går ind på grafer, og her så opretter vi 4 forskellige skyder med de 4 forskellige variabler, vi gerne vil variere.
Så vi går ind under handlinger, og så ned ved opret skyder, og den første kalder vi for A. Så er vores store akse, og så endnu en skyder, som vi kalder for B, som er den lille akse, og så en anden en igen, som er x0 koordinaten, og en for y0. Sådan der. Så nu går vi ned i indstillinger, ved grafindtastning, ved parameterfremstilling, og her skriver vi så a gange cosinus til t plus x0, og b gange sinus til t plus y0. Og så ændrer vi igen steplængden til 2 gange pi. Altså det var så interval, vi ændrede på, og steplængden til 0,1. Sådan der. Nu kan vi lige sætte a til, a til 3 og b til 2. Prøv at gøre den her lidt større. Og så sætter vi x0 til 3 og y0 til 2. Så nu begynder vi så at variere først med a. Og når jeg så ændrer a, så kan man se, at det er selve store aksen, der ligesom bliver ændret. Altså det er bredden i forhold til x-aksen, som man kan se. Og hvis den er på 0, så er det bare en ren lodret streg. Men jo mere man ændrer på den, jo bredere vil den blive i forhold til x-aksen. Vælger vi så at ændre på b, så kan vi se, at det er det modsatte som a, at den så bliver bredere i forhold til y-aksen, og er den på 0, så er det en vandret linje. Og tager vi så x0 og ændrer på den, så er det placering i forhold til x-aksen, og y0, så er det placering i forhold til y-aksen. Som et andet eksempel, så vil jeg så bestemme en stedfunktion for en ellipse, som har centrummet i minus 1,2, og så har den så også en vandret storakse på 14, og lodret lille akse på 6. Og så skal vi så også tegne parameterkurven for ellipsen. Så vi starter med at åbne en ny side igen, grafside, og så ned ved indstillinger, grafindtastning og parameterfremstilling. Og så ved vi så, at den har en vandret storakse på 14, så det er 14 gange cosinus til t, og så kender vi koordinaterne minus 1,2, så vi starter med at sige plus minus 1, og så har vi så den lodret lille akse, som er på 6, og gange sinus til t, og det er så plus 2. Så går vi ned og ændrer intervallet til 2 gange pi, og steplængden til 0,1. Og her har vi så vores stedfunktion. Og hvis man igen vil tjekke, om det egentlig passer, så skal man, som jeg viste til at starte med, at man skal tegne koordinaterne ind, så vi har centrummet her, og så tager man en cirkel og taster den på 14, og endnu en cirkel til 6,
Og så vælger jeg vinkelret og vælger skæringspunkter, og så tager man så linjestykker, og så måler dernæst linjestykkerne fra centrummet ned til skæringspunktet. Og ja, det kan I så selv vælge at prøve at gøre, hvis I gerne vil det.